Det, I skal se i dag, og det, vi skal egentlig træne nu her, det er to Boston Terrier, som sidder herinde. Pixie og Panda, og de laver altså udfald mod hinanden, som i med blod på. Det har de haft gjort, det har de også haft gjort derhjemme, nu træner vi dem nu her, og de sidder nu i hver deres her op ad hinanden. De kan sagtens se hinanden. Vi har flyttet dem og haft dem et par dage herover, hvor de ikke kunne se hinanden, og nu er vi i gang med at træne, hvor de godt kan se hinanden. Nu skal de faktisk møde hinanden. Vi skal have dem ud herude, begge to, stille og roligt, hvor de egentlig er herude. Og det, jeg godt vil vise jer og fortælle, det er, at vi bruger vores energi. Jeg bruger min energi. Heldigvis så kan både Pixie og Panda de her seks øvelser, og dem kan de til perfektion. Det ligner i hvert fald til perfektion. Mor og far har været rigtig gode til at træne det her, og det bruger jeg selvfølgelig. Men nu skal jeg til at bruge min energi. Og det vil sige, at de får lov at komme herud løst. Med risiko for, at det er, at de farer i flæske på hinanden. Men nu vil jeg godt lige vise jer, at det er, at man rent faktisk godt kan arbejde med det her. Med sin energi. Kun sin energi. Altså min energi. Min tilstedeværelse. Min, hey, det der er lige værd, og jeg skal komme efter dig og gøre det her i stedet for. Jeg siger ikke, at I skal gøre det derhjemme. Fordi det her, det kan godt være svært. Altså, det kan godt, man skal sgu være dygtig for at gøre det her. Så du skal ikke bare sige, nå okay, jeg så ham lige gøre det der på videoen, det gør jeg også bare lige. Fordi hvis du ikke har den følelse indeni, det kræver også, at hvis du ikke er en erfaren hundetræner, så skal du heller ikke gøre det. Og når jeg siger erfaren, så er du ikke erfaren med alle mulige ting, så er du erfaren med det her. Fordi det kræver alligevel sin mand. Nu skal I se her. Vi har dem herinde. Det er en ældre dame og en yngre dame. Og når jeg siger, at de har bidt hinanden med blod på, så er det som i med rigtig blod på. Så det er virkelig alvor. Jeg har set det. Da de var her på et tidspunkt, og vi skulle lave noget, at der bliver virkelig angrebet, som i virkelig angrebet. Men nu skal I se, hvordan vi kan arbejde med det, med energi. Nu spiser det begge to. De er ved at gøre sig kampklar. Nej, pjat. Men det fortæller jo også, at der er ro på dem, at de faktisk accepterer at være så tæt på hinanden, som de er nu. Det her med, at der bare er et gitter. Altså, der er bare et gitter imellem. De kan godt, hvis de nu er over på den anden side her, så kunne de ikke se hinanden. Der sidder også to hunde herovre. Det er ikke vores hunde, dem der er herovre. Der kan I godt se, der er sådan en tyk væg imellem. Det vil sige, de kan altså ikke se hinanden. Men det kan de her altså godt. Og det er det, vi bruger i træningen. Det er jo ikke tilfældigt, at vi har lavet noget af det på den ene måde, og noget af det på den anden måde. Det er simpelthen, fordi vi flytter hundene i træningen. Og det er jo små skridt hele vejen. Hvordan er det, vi får det her til at være på den gode måde? Ikke? Nu så er den ene ud. Og det skal lige siges, at Pixie herhenne, der. Hun er altså også pissesur, ikke kun på Panda, også på alle de andre hunde. Så det er også energien, hvor jeg egentlig siger, nej. Og så er der jo rigtig, rigtig mange hundetræner, der skælder mig ud for at sige, ja, du må ikke korrigere, du må ikke. Nej, det er muligt, men det er det, at hunde gør ved hinanden. Og der er også masser af hundetræner, der sætter sig ned og siger, at dominans ikke findes. Prøv at høre, crap, det gør det. Findes. Og nej, de vil ikke dominere os. Det er ikke det, jeg taler om. For hunde vil ikke dominere og dominere os. Det vil de ikke. Men de vil gerne dominere hinanden. Fuldstændig ligesom heste også sætter hinanden på plads ved at bide hinanden i nakken og alle de her ting. Prøv at høre, det er sgu sådan, dyrene gør. De bliver aldrig klogere end 3 år inde i hovedet. Nå, men skulle vi ikke se at komme til det? Nu tager vi lige Pixie her. Og så vil jeg gerne bede kameraet om at rejse sig op, fordi det er rigtig vigtigt, når jeg gør det her, at de rent faktisk ikke kan få lov at komme hen og søge kameramanden i det her tilfælde siger, om så sidder jeg lige her og får noget beskyttelse, fordi jeg er lidt utryg. Der hvor jeg godt vil hen, og det kan det heller ikke hen hos mig, og siger, de skal jo have beskyttelse og alt det her. Jamen bror, det har de fået. Det kan mor og far rent faktisk godt, sådan med, du ved, om så stiller jeg mig hen hos min mor, så er jeg der. Men vi skal jo videre end det. De skal faktisk kunne navigere i det og sige, jamen jeg accepterer rent faktisk den anden hunds tilstedeværelse, uden at man kommer herhen og sidder, fordi det ville de gøre, hvis jeg satte mig ned på knæ, og så ville de gøre det, og så sidde herinde. Men så er det jo, jalousien kommer og siger, jeg vil også have ham, du ved, og så er det fighten, den kommer. Så derfor gør vi ikke det, og når vi ved det, op og stå, ikke? Så det er ikke det, vi belønner nu. Vi skal skridte videre end det. Vi åbner lige for Pixie, og ser, om hun overhovedet gider være her. Det gider hun godt. Så kommer hun ud, egentlig bare lige er her, ikke? Se, hvad skal vi ud og tisse? Det skal vi ikke. Ryster sig lige, det er fint. Det er jo hende, der har det slemt med de andre hunde, ikke? Så lad os se, hvad det er, hun lige gør. Og hun kan altså ikke trække. Hun går så ind til sig selv, og der er trygt til, at hun
Det er fint. Og så tager hun sit ben med. Og ja, det var fint. Men det er altså ikke det, vi skal træne nu her. Så det, jeg siger til hende, det her, siger, tak skal jeg, det er ikke det, vi skal nu. Fordi det kan der jo også komme øvle-bøvle ud af, at det er mit ben, ikke? Så lukker vi bare døren. Alene der, hun egentlig ikke bliver skidesur på de andre hunde, det er faktisk dejligt. Hun går og snuser lidt på gulvet, hvad sker der her, det er nyt. Så får hun lov til det. Og det vigtige er, at hun egentlig bare får lov at se, hey, hvor er jeg henne? Hvad er det her, det går ud på? Jeg kalder hende lidt herhen. Pixie, kom. Fordi det her, det handler om energi. Nu sætter man ned på knæ. Jeg sætter der. Gå hen til mig. Bare er, jeg petter hende ikke, men hun får lov at komme derind. Og så står der nogle hunde herinde med lidt energi. Men det, at hun ikke angriber dem, er jo væsentligt. Men vi er nødt til at komme ind i det. Altså, vi er nødt til at komme ind i, at de her må gerne lave den her energi, de laver nu. Simpelthen for, at hun kan se, at det er okay, at de har energi på. Det, jeg ikke gør, det er, at jeg sad ikke og pettede hende. Så det er vigtigt. Så tager jeg hende lige. Pixie. Så tager jeg hende rent faktisk lige og tager hende herind igen. Kom, skal. Så skal jeg bare se. Pixie. Så siger hun, nej, det gider jeg sgu ikke. Jeg skal ud og tisse eller et eller andet. Ikke? Jeg skal. Ja, det er godt. Skal se. Så tager jeg bare her. Så. Fordi den chance, hun har fået nu, for egentlig lige at komme herud og snuse, hvad er det her for noget? For at gøre det til en hjemmebane for hende. Det skal Panda jo selvfølgelig også have lov til. Det er klart. Sådan der. Kom det her ud, skat. Så hun egentlig også, hvor er henne? Hvad er det her, det går ud på? Sådan så det ikke, den ene ikke har en fordel i forhold til den anden. Det er rigtig vigtigt, når vi gør det her. Igen. Bare lige snuse. Hvad er det, der sker? Jeg tilbyder mig ikke. Skal lige siges. Jeg tilbyder mig ikke til, som jeg sagde før, at det her med at sætte sig ned i knæ og sidde og putte. Fordi så er det noget, de vil trække op af hatten, til når de skal møde hinanden lige om lidt. Sådan der. Det er fint. Og når hun er lidt færdig med det, lukker jeg lige hendes dør her. Så hun heller ikke kan gå ind, men vi tager den herude, ikke? Når hun er færdig med det her, og tuller rundt nu, når hun er færdig med det her, så skal jeg op i gear. Det vil sige, jeg skal op i min mentale gear, mit indre gear. Jeg plejer at sige, at vi har to gear. Vi har et ydre gear. Det er vores krop, sådan som den fysisk render rundt og gør og viser og alt muligt andet, som hunden kan se. Og så har vi vores indre gear. Nu står hun lige og gør lidt af Kala derhenne, ikke? Fordi Kala vil jo gerne bare lege, altså hende der er derinde, ikke? Det er også en træningshund, men hun vil bare gerne lege. Så bruger jeg mit indre gear. Og mit indre gear, det er ligesom på en cykel. Det er det, du har indeni. Det er din sindstilstand. Og de to gear, de kan godt arbejde i to forskellige gear. Jeg kan godt være i gear 2 på ydergearet, men i gear 1 eller 3 i indre gear. Og det er det, der er væsentligt, fordi det er det, hunden den mærker. Den mærker det her indre gear. Nu kan jeg se, nu tuller hun bare rundt sådan. Det, jeg gør nu, det er, at jeg egentlig bare siger, fordi nu er det nu. Og så siger jeg, at det er okay, at hun kommer ud. Kom, skal. Så siger hun, nej, det gider jeg sgu ikke, fordi der er hun ude. Fair nok. Hun skal selv lige have lov at komme ud, ikke? Og sige, det vil hun godt. Jeg kan trække hende ud ved at egentlig sætte mig ned på knæ. Og så siger hun, om jeg skal lige have det her kødben med. Det skal hun ikke. Kom, skal. Jeg kan trække hende ud ved at sætte mig ned på knæ. Så lukker jeg lige her, simpelthen for, at maden er derinde og alle de her ting. Det, der er væsentligt nu, det er, som I kan se, hvis du stiller dig over i hjørnet, så man kan se det hele kameraet, så man kan se begge hunde, hvad er det, de gør. Jeg flyttede den her, du sad på før. Prøv at se, de søger ikke hinanden. Det er energien, jeg arbejder med nu her, med min egen energi. Det her med, hvad er tilladt og hvad er ikke tilladt. Og nu sætter jeg absolut ikke ned på knæ. Det er væsentligt. Prøv at se, de søger ikke hinanden. Som udgangspunkt, så siger de, når man, den ene har bidt den anden, og den anden har bidt tilbage med blod på, og det ved de godt, det kan de udmærket huske. Men sådan her skal man tage det lige så stille og roligt. Trækker hun hen,
Så siger hun, nej, okay, der var hun. Så det gider jeg ikke. Så siger hun, jeg vil egentlig gerne ind til mig selv. Men husk det her med, at hendes følelse var, når man siger, jeg gider ikke konflikten, står hun og siger hende, Pixie, så jeg vil egentlig gerne ind til mig selv. Men det lærer hun jo ikke noget af. Det flytter vi hende jo ikke af. Så det er ikke endnu, at, det er, at hun får lov til det. Det er egentlig en flugt, hun laver. Og du skal ikke flygte, skat. I bor sådan set sammen, under samme tag. Så det, I skal, kan kun være sammen med ro på. Jeg belønner hende nu. Hun kommer hen lige så stille og roligt. Jeg giver hende bare det der kæl, ikke noget. Og når jeg siger belønner, så giver jeg hende bare lige kæl. Det er fint. Ikke noget med ned i knæ. På det her. Står og kigger længselsfuldt ud og siger, der er mange gode grønne marker derude. Ja, det er der. Men det er ikke det, vi træner nu. Men bare det her med egentlig bare at være her. Jeg stiller mig hen til døren her. Og at de ikke trækker sig på hinanden. Det er jo første skridt til, at vi kan tage skridtet videre, at de skal kunne sidde ved siden af mig begge to, og sidde og kæle på hver sin side af mig. Du ved, så de sidder, den ene sidder der, den anden sidder der, det er acceptabelt at være her, og I kan sidde på hver jeres side af sofaen, som start senere til, at I siger, om det er okay, den anden er der. Men det her, det handler om energi, det handler om, hvad er tilladt, og hvad er ikke tilladt. Hvis jeg laver nummer nu her, fordi nu går de bare og laver der, og går egentlig bare er der. Hvis jeg nu laver nummer, nu kan I se her, jeg sætter mig ned her, så vil der komme en hund her på et tidspunkt. Der. Sådan der. Hun får en kæle nu, fordi vi er der. Sådan der. Så sidder hun her og siger, hey, det der, det gider jeg sgu godt, ikke? Det er godt, du er der. Jeg kan godt mærke, at du kan passe på mig i den utrygge situation. Og der handler det jo om, at jeg skal passe på hende. Og de kan få mig hver især. Altså, på hver deres tidspunkt. De får mig ikke sammen. Ikke til at starte med, fordi det er at gå for hurtigt frem. Så jeg siger, det er okay. Vi er her. Kommer Panda hen til mig nu, så afviser jeg hende. Og det gør jeg med min energi. Hvis hun kommer hen til mig, så siger hun, nej, jeg tager lige kameramanden. Altså, for at få lov at trække den ned. Sådan det her. Så stille og roligt. Så rejser jeg mig igen. Går hen til Panda. Allerede der sætter jeg dagsordenen og siger, du kan godt droppe det. Du skal ikke engang tænke på det. Altså fordi hun vil, hun kom lige så stille og roligt stående. Hun gør faktisk det rigtige, men så kommer Panda og siger, så kan du lige få en øretæve. Og så siger jeg bare til Panda med det samme. Det kan du godt droppe. Og så skal jeg ikke lige starte med at belønne hende for det her, hvor jeg godt ville sidde ned. Så nu trækker jeg mig herhen. Altså, jeg trækker mig væk her. Går baglæns. Og lader Panda komme hen. Det er fint. Og holder hende væk. Ligesom. Sådan der. Sådan så vi egentlig får den her. Sådan der. Hun slikker sig om munden. Dæmpende signaler. Siger, jeg har ikke nogen dårlige, altså, jeg har ikke nogen dårlige hensigter. Det er det, de gør, når de slikker sig om munden der. I kan se, det her det er jo med risiko for, at de begge to, de fejer i knolden på hinanden, ikke? Og jeg flytter dem rent faktisk fysisk og siger, det er for langt, skat. Det er for tæt. Det er det ikke. Du skal være der. Sådan. Grænsen er der, hvor du sætter den. Husk det. Hun er lidt utryg ved det nu. Og siger, kan I se, hun står og ryster lidt og sådan lidt utryg ved det her, ved at hun er der. Men det her, det skal være okay. Og det skal være et scenarie, som vi skal leve med på den lange bane. Så skal det være nok. Så jeg rejser mig op sådan her. Lige har hænderne. Panda. Sådan der. Så hun ikke går hen og bliver ved. Altså hun vil jo lige hen i rumpen på hende. Ikke? Det her, det skal man slutte, mens det går rigtig, rigtig godt. Og hende her, hun vil gerne lege. Men jeg siger så bare lige til hende. Prøv at se her. Hun vil gerne gå derom og kigge på de andre. Det er fint. Så tager vi Pixie her. Så de har mulighed for at gå ind i hver scene igen. Så vi tager det stille og roligt. Og bare det, at de ikke siger noget, det er... Panda, kom. Panda, kom. Kom her, Panda. Ja, hvordan kommer man herind, skat? Sådan der. Det var godt, skat. Bliv.
Sådan der, fordi vi skal stoppe, mens lejen er god, og det her det skal gentages mange gange, og så går vi længere og længere frem i det her. Pixie? Kom, skal. Det var godt. Sådan der. Sådan der. Bliv. Så prøv at høre. Stop, mens lejen er god. Og det her, hvor er succesen i det her? Succesen er, at de ikke går på hinanden. Jeg skulle ikke bruge særlig meget energi i forhold til, jeg gør det jo også hver dag, og det kan de godt mærke, men jeg skulle ikke skrue mig særlig meget op i mit indre gear. Nå ja, okay, det er også rigtigt. De kan udmærket mærke det. Så det er altså sådan, man kan gøre. Det skal du ikke. Altså, det har jo været to kampagner. De har jo bidt hinanden. I skal ikke starte med at gøre det derhjemme på den her måde. I skal have nogle professionelle trænere, der kan hjælpe jer omkring det her. Der findes jo selvfølgelig nogen derude. Så søg hjælp omkring det, ikke? Det er også det her, mor og far har gjort her med Pixie og Panda. Men vi er jo slet ikke færdige. Det her, det er jo kun et stykke hen ad vejen. Så det handler om at bruge det energier.